Lige nu står jeg herude foran Kongehøjskolen i Aabenraa, hvor de i dag får besøg af nogle folk fra Glad. Og dem fra Glad, de skal så lære børn i en anden klasse, hvordan man laver animation. Så lige netop det bliver faktisk spændende at se og følge med på. Så jeg tænkte, skal vi ikke bare begynde at gå derind af? I dag har vi jo fået besøg af TV Glad, som filmer os lidt, og som hjælper børnene anden se med at lave nogle animationsfilm sammen med nogle pædagogstuderende. Det handler om talemåder, og de skal simpelthen prøve at arbejde med talemåder og få en forståelse af, hvordan vi bruger sproget på forskellig vis. At man ikke altid skal tage det så bogstaveligt, det der bliver sagt. Nogen sagde i dag, at de havde sommerfugle i maven, at de var spændte på det her. Og for nogen er det svært at forstå, hvad sommerfugle det er. Så det har vi snakket meget om. Hvordan bruger vi det danske sprog? Så det er det, vi skal lære noget om i dag. Vi skal arbejde med de to ordsprog, der hedder. Den ene hedder sommerfugle i maven, og den anden hedder Kasper Sten. Ikke Kasper Sten, nu selv bor i glashus. Den med glashus, der tænker vi... Har du et forslag? Ja? Jamen, det er fordi, man skal ikke gøre noget, som man ikke kan tåle. Som andre gør ved ikke selv. Det er nemlig rigtigt. Det handler om at være en god ven. Så man skal ikke tale ondt om andre. Hvis man ikke selv kan tåle det. Hvis man ikke selv kan tåle at høre det, det er rigtigt. Det er en rigtig god måde at forklare det på, synes jeg. Jamen det er sådan lidt forskelligt jo. Det kommer an på, hvor meget bevægelse der skal i jo. Fordi jo flere billeder man tager med en lille smule bevægelse, jo mere flydende bevægelse får man jo. Ja. Fordi hvis man bare tager et billede, og så rykker lidt, så, ligesom jeg gjorde det i Baljus tegneserien, så bliver det sådan hak, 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 hak. Så jo små bevægelser og jo flere billeder, jo mere flydende bevægelse får man. Tag den nye bold. Det var du selv udenom. Den gamle mand ødelagde vores bold. Så har I da lært noget, unger. Man skal ikke kaste med sten, når man selv bor i et glas. Hvordan er ideen opstået? Jamen, jeg arbejder på pædagoguddannelsen i UC Syd her i Aabenraa. Og jeg har flere gange med studerende besøgt TV Glad. Og vi har fået en rundvisning af Christian og en af jeres medarbejdere. Og så kom vi til at snakke om for et halvt års tid siden, at det kunne være spændende at lave noget sammen. Og derudaf er den her workshop så opstået. Alle kan noget, og TV Glads, Gladfondens motto er jo netop, alle kan noget. Så her er det jo vigtigt at vise, at alle kan noget, uanset om man har et handicap eller ikke har et handicap, så er man altså god til noget. Og så er det fællesskab, og det, at man arbejder sammen om et fælles projekt, som er så vigtigt. Selvfølgelig er det vigtigt, at det bliver vellykket. Det er mere vigtigt, at det bliver vellykket at have et godt samarbejde, end at det bliver en god film. Så nu er vi jo lidt spændende, hvordan det kommer til at gå, fordi klokken er mange nu, og de har lidt småtravl for at kunne nå at lave en animationsfilm. Hvad skal vi med at lave? En stor kæm. Ja. Og hvorfor skal vi lave det? Fordi vi har været ordsprog. Ja, tale med mig. Ja. Man skal... Kan gå. Det er helt rigtigt. Så vi laver en babygris, der skal krybe, og så kan den lige pludselig gå. Ja. Man skal krybe, før man kan gå.
Kom, lille gris. Nu har du lært at gå. Nu skal du gå hjem nu. Hvordan er det så at undervise børn i det her sjove animation, Michael? Jeg synes, det er sjovt, og jeg synes, de klarer det godt. Når det er første gang. Så jeg synes, de klarer det godt. Hvordan er det at samarbejde med børnene og folkene fra Glade? Jeg synes, det er en god kombination. Jeg synes, det giver nogle spændende vinkler på processen. Og det, vi har alle sammen god input, så det synes jeg, det er en god oplevelse. Vi har talemåder med at have sommerfugl i maven. Jeg får sommerfugl i maven, når jeg er nervøs og meget spændt på at starte i 3. klasse. Når jeg har sommerfugl i maven, så er det fordi, jeg er bange, og nogle gange er jeg også nervøs. Er du stolt over at vise børnene, hvordan man kan lave animationer ved hjælp af nogle af jeres fif? Ja, det er jeg faktisk rigtig stolt af, at vi kan. Hvorfor? Jamen fordi, at så kan vi også vise andre, at hvad vi kan sammen med de andre, sammen med børnene. Vi skal lave noget, der skal kravle, så han er jo en stor baby, som der skal gå, og der var en baby. Som der skal kravle. Vi laver en historie om en sal, der bliver jagtet af en løve. Og så skal salen prøve at undgå løven. Og så til sidst så siger den, at den hopper i vand, så siger den til løven, så må du bare lære at svømme. Vi har et ordsprog, der hedder krybe før du kan, før du kan gå. Hvordan er det at samarbejde med børnene og folkene fra Glade? Det er fantastisk. Det er rigtig, rigtig sjovt at prøve at se, hvordan det hele kan komme sammen til en stor enhed. Hvad kan I lære af denne her projekt? Jamen, vi kan jo først og fremmest se, om medie, iPad, det kan fungere i en hverdag. Lige i det her tilfælde, der bliver det jo brugt til at lære om ordsprog. Til at illustrere om nogle forskellige ordsprog. Så forhåbentlig kan det være med til at gøre deres ordforråd større lige i den her proces. Og hvor gode er I til talemåder? Jeg har lært noget om det går, så vi er sådan okay. God til det. Hvad betyder det at stå med hånden i postkassen, hvis I kender det ordsprog? Det kender vi ikke.